Så havde han med i klokken i 4 år, og du bliver stiftet derovre. Så to år efter, han kom hjem til Sølgaard. Men der havde jeg avisudklip. Der blev han der til 2000 inde i Odense. Så altså, der er nogen, der mener, det er den originale, og andre mener, det er en, men det er ikke. Fordi at det er jo, den radio, der ikke, det er jo også, det er jo Baker. Ja, og det var sådan noget. Ja. Det er jo Pia. Det er de helt afgjort. Så skal det være en positiv fest. Ja. Nej, det er det. Ja, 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 det er det. Ja